3 pakker hvide svampe. De var bløde. Sådan. Den tager vi ikke, så. De ligger lige på grænsen. Jeg tror, vi skal nøjes med dem, vi har i køleskabet. Jeg kan lige tørre den af. Ej, hvor fedt. Måske er der noget af den, der er god. Øj, der er mange lækre retter, vi skal have, hva'? Gode tomater. Jeg ved bare ikke med den der. Ej, den er for blød. Ja, gorgonzola-ost. Det er så godt til en god sovs. Yay! Woohoo! Gorgonzola, gorgonzola, la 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 la, la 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 la. Vi kan godt bruge på en forårsløg mere. Gorgonzola. Vi napper en mere dog. Det smager godt, og jeg har fundet nogle opskrifter for nylig, hvor der skal gorgonzola i. Så jeg glæder mig helt vildt. Drinks med citroner i. Så er vi med på trenden. Ja, for fanden. Nej, finer. Woo! Finer. Jeg elsker finer. Øj, det har jeg drømt om længe. Der er kun en af dem, der er dårlig, tror jeg. Den skal vi lige have af. Den kan vi lige så godt tage af, mens vi er her. Det var den der. Yes, den ryger derned. Sådan. Og flere drinks med citroner i, ja. Åh, fedt, man. Jeg er sådan lidt. Jeg kender ikke kantareller, så og det er sådan lidt tricky at skrælle svampe og kantareller i det hele taget. Vi kan da komme til at kende dem måske. Ja. Hvis vi tager hjem og søger på dem. Ja, skal vi tage den med? Ja. Der er ikke hul på den. Vi tager den med. Kantareller, det skulle være en meget fin spise. Og vi er jo lidt fine i det, ikke? En oregano til den der berømte pastaret. Ved du hvad? Det kører bare. Så ryger den ud, den der hjemme der. Yes. Det gør den. Ved du hvad? Blommer? Ja. Det havde vi lige snakket om, jo. Det havde vi. Vi skal bare finde nogen, der ikke er bløde. Kan du prøve at mærke på den? Nej. Nej. Nogle bløde. Det er den her altså også. Du spurgte, om vi mangler gulerødder. Vi kan måske godt tage sådan en håndfuld med her. Men da vores køleskab er også næsten er fuld, så tror jeg, vi siger tak for i dag. Det var en fornøjelse. Vi ses. Lækkert. Så har vi flere svampe også.